Mads? Mhm. Har du set Lasse med hatten? Ja, her Så er det for meget lang tid siden. Okay, her er der jo faktisk 3. Her er gennemført hele spillet. Og nu vil jeg prøve på at gennemføre den med det good ending, i stedet for bad ending. Ja. Oh snap, you need fish. What? Nej, Flash. Flash. Jeg tror så fish. Hvis det stod fisk, altså, så what? Men er du sikker på den optager? Ja. Man kan være så sikker. Ja. Det var en idé, Mads. Det så bare på bare ting. Så kunne vi bare ringe, men så blev det åbenbart til det hele den og... Så blev det faktisk. Kan du huske den sidste ting, der var, han sagde? Ja, I sagde, at jeg skulle sige det. Suen sagde. Så sygt. Hvad sagde han? Han sagde, at jeg skulle sige det, eller så slettede han mig på Steam. At jeg skulle sige, at du er en bøsse, og så lige trykke ud. Altså... Nå. Han sagde det også meget tydeligt. Så er også derfor, at jeg lige havde lyst til at spage faktisk bagefter lidt i, hvor gammel jeg lige tror. Jeg tror, at det var fake, altså. Det var smart. Hvorfor er det inden det var optaget? Og boys, altså, du er alt for ung til at kunne optage videoer. Jeg hørte før, at du skal optage CSGO, så skal jeg mindst være til 3 eller til 4. Jo, jeg kan godt gøre det i bunden dag, men så er det bare dårligt. Se bare ind på en, der tør helt til. En gang, og så var jeg faktisk med i livestream, ved du hvad? Jeg ved, at det var sådan et deathmatch. Du har skudt 2 personer for at blive bedre våben, eller andet våben. Og ved jeg, så jeg sagde, fuck de våben der, og så tager fandme bare knive. Jeg gør. Han gik bare rundt og knifede i stedet for at skyde dem. Det er godt, at jeg skal knife dem. Så får jeg et våben, og i stedet for at skal have 2. Hvis jeg driver ind med kniv, så får jeg et våben. Ja, men i hvert fald, når jeg driver med kniv, så ja, hvor så bliver det en våben, der var med. Så ved jeg også, det gjorde jeg faktisk 3 gange med en, der havde det sidste niveau, jeg gjorde. Altså, han skulle bare ikke lade knive, så kunne jeg kom jeg bare. Alla, Så kunne jeg bare. du sagde noget med, at kan du kende så plakaten i morgen? Og så skulle jeg til at gøre det 4 gange også. Jo. Han kom det er godt, eller? Eller hvad? Jeg skulle lige til Leifra. Det var lige Eller- et split Eller halv sekund hvis til en hurtigere. dag du kommer hjem. Altså, hvis jeg lige var et split halv sekund hurtigere. Ja, det er ikke hjem, eller hvad? Hvad? Ikke noget. Det var altså helt sygt, for det var bare så klart. Og så var ham med livestreaming, det var ham, jeg backstabbede, altså. Så spurgte jeg, jeg også livestreaming køber sig, der i baggrunden. På det gode sagde, allerede har han der Mathias allerede kniv. Nej, han løber bare rundt med kniv. I stedet for våben. Nej, det er ikke sikkert. Det synes jeg godt. Jeg har åbnet 2 kasser, ikke også? Og så åbner jeg kniven begge 2, og så skulle jeg bare... Så skulle jeg bare sige, hold kniven lige hjemme, så vil jeg sige, at jeg skulle ind. Og det var de 2 sjældneste knive, altså. Jeg har åbnet ved 13 kasser, men jeg har ikke fundet ud. Hvad? Jeg har åbnet ved 13 kasser, jeg har ikke fundet ud. Jeg fik også kun lige et blå lort. Og lav dit logo hjem. Det var utroligt godt, at han fortalte om den ønsker, at den er selvste kniv, hvis du får 2 af dem, altså, hvis du får 2 af dem, så ved jeg bare blive så fucking beskuer. Har du kommet op? Og sat nu i det, altså. Jeg tror, Den har jeg også. den bare med kæben, altså. Så er det godt, at han er Alla. lidt fisken, altså. Når du kan så det her, hvis nu, at man kunne det, jeg ved godt, man ikke kan. Jamen vil du ikke så gøre sådan her, at føre det her op? Hvad fedt. Nu når du bestemmer, hvad, du ved godt, nu er der ikke noget her. Det Nå, som baggrunds. Ja. Hvor fedt vil du så have? Prøv at lave det. Det er det mest fedt.
faktisk. Det var også lige tit, når du optager, og så gå offline på Steam. Faktisk. Hvorfor? Og så er du sikker på, eller ikke på sådan der. Nu har du en ven, der spiller et spil. Det popper altid op i siderne. Og hvis siderne så altid går offline, så hvis der nogen skriver eller spammer dig, mens du laver en video, så kan jeg ikke se den, fordi så er det Hey offline. Rasmus, du kunne få Rui igen. Rasmus. Påskehare på. Og du har kun en. Jeg tror ikke lige, du må have en Facebook. Hvad? Ja. Er det ikke rigtigt? Det ved jeg ikke. Skal du spørge mig? Den tager jeg imod. Ja, hvad? Lidt. Wait. Giv mig den. Der er bare helt god. Han er sur over en skål også. Og så vil jeg spørge ham, hvor sur vil det blive, hvis jeg Og der åbner kommer den? til at stemme heller, hvis vi kommer til det. Hvis. Altså, jeg er også når han kommer i skole. Ja, hvis jeg går i skole, så vil jeg spørge ham. Hvis jeg åbner 2 kasser til uge, så har jeg åbnet 100 kasser og kun få blå items. Og så har jeg åbnet 2 sæt til spil i hele spillet, og så bliver du så. Så kan han bare blive død, altså. Død? Jeg vil også rigtig gerne have AVP'er. Så jeg vil gerne have sådan en AVP i statue. Og jeg tror lige, du sagde penis. Ja, der er også en lille statue. Ja, hvad? Hvad? Du hvad? Jeg siger, at Lene ødelægger bordet. Og hvad Så så med med? kvæl ham, altså. Gud, der er da også mange ting. Du mener Magnus. Ja, Magnus også, det jeg siger. Du får sms. Nej, jeg mener med Magnus. Se her, den smukke simkoder her. Så skal jeg bare lige... Wow, wow. Oh yeah, amigos. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Magnus, lad være. Ja. Sådan det går. Rasmus, hvorfor tror jeg altid Magnus? Det kunne jeg ikke vide. Du skal jo ikke bare give ham skyld hele tiden, Rasmus, altså. Det er fordi, det er Magnus, der gør sådan nogle ting. Jeg gider faktisk ikke godt. Altså, ind i bogen, jo. Hvis han løb direkte ind i den der sagspolitik, så blev jeg løbet 12 Så har jeg slået ham ihjel. Du troede så. Hvad sur vil du blive? Hvis du siger, at du har åbnet 100 kasser, CSGO, og kun fået blå item, og så åbnede jeg 2 kasser, og jeg fik 2 af de knive, de sjældeste knive helt spillet. Hvor sur bliver du så? Meget sur. Hvor sur? Hvor sur vil du blive, hvis jeg åbner 2 af dem? Næste nu, vi kan blive lavet. Så kan jeg skal åbne 2 knive, de sjældeste knive spiller, du har en under det. Ej, det her er du ikke. Ej, hvis jeg gjorde, jeg var så tror jeg også bare regnet med, bare pisse sur.
Og vi skal også købe 1000 kasser i gas. Det bliver noget med 50 euro. Det er det ikke. Og hvor mange euro bliver så, hvis vi skal købe 100 nøgler? Det kan man ikke. Så skal man købe 10 hver gang. Ja, den kan godt købe. Er det en her ikke? Nej. Det bliver meget Nej, det bliver 43. Jeg synes godt. Hvorfor bliver vi ved med at sætte nøgler længere op i prisen? Det ved jeg Jeg ikke. siger før, så koster kun 1 euro og 80 cent. Andre må ikke bare lige sidde i os. 2 euro. Altså, Hvorfor så går er jo jeg godt nøjes bare med så... Hvorfor må jeg? Må jeg ikke? Hvorfor? Så skulle du få 5 euro for 5 nøgler. Men for 5 euro kan du få 2 nøgler. Pau. Og så 10 euro, 4 nøgler. Ja. Og så 100 euro, det ved jeg ikke, men det er ikke så mange. Du er her jo også. Så skal du 50 nøgler. Ja, 50 nøgler også mange. Ja. Ja, jeg sagde, hvorfor sætter jeg også pris? Det koster en skid for den. Jamen mig, hun er her jo også. Så dagen er ødelagt. Og jeg er forkølelsen i dag, er også smadret. Var det derfor, du ikke var der i torsdag? Ja, det kunne jo egentlig Hvad med? Christian, Jeg ved, hvem der er lavet. er du kun lidt ligeglad? Ja, man skal bare bruge. Give me a knife. Fordi Ja, jeg ved godt, det gav, men også har lavet til vores skole. Ja, men det har jeg hørt lige, hvor du også fik min film. Jeg ved altså også det der video, der var masser af videoer, jeg har jo set den før, så ham der var. Han var så uheldig, altså. Det var lige ved at få en rigtig sjældent ting, var det så meget godt. Og så gik lige forbi den, og så lå han lige tak for det. Altså, så er det bare, kæmpe, altså. Altså, så er det bare, lige er bare spillet til game med. Jeg har set den video, hvor han udfordrer alle til at hacke hans account. Hvorfor? Og så Mads, se, Hvor jeg har, så trykker jeg her, ikke også? de ting, han bare, Jo. han kunne have